Hej, jeg skal præsentere jer for en nyhed, vi har fået her. Det er vores velkendte Roller 100 rulleskestav fra Skigo. Som navnet indikerer, en 100% carbonstav med fluorescerende stavrør, så at man bliver set om aftenen, når man løber. Nyheden er, at vi har fået præsenteret staven med et borestrap, som er et patenteret amerikansk system, som gør, at man meget nemt kan tilpasse kontrolremmen, så den passer sin hånd. Så her har vi fra small til extra large. Eller det kan også være den hjælp, der gør, at vi kan løbe med en tynd rulleskihandske eller en kraftig vinterhandske. Systemet har livsvarig garanti, så skulle der komme et defekt på det, er det meget nemt at reparere. Systemet her med den stav koster 995, som vi har lavet den her, eller man kan købe selve borestrappen alene. Den har jeg her, og den koster 595. Og den passer faktisk til både swingstave og one-way-stave osv., så man kan faktisk tilpasse den til næsten alt. God fornøjelse.